Hej og velkommen til. I dag skal vi fortsætte med min junk journal her. Jeg zoomer lige ud med det samme. Hov, der var lige lyd på derovre. Jeg scroller lige ned på lyden. Sådan der. Jeg får den lige helt ud. Og så kan du se alt mit rod. Typisk mig. Men sådan er det. Sådan er det. Super. Vi skal i gang med del 11 allerede. Det går stærkt. Hov, vi skal lige starte den her. Vi skal jo have tiden med os. Det er vigtigt. Meget, meget vigtigt. Hov, jeg har også lige min Søren Banjo-mus med her. Selvom det er en særlig meget mus-agtigt at gøre. Nå. Men vi skal snart til at blive færdige med den her. Og den laver sig jo ikke der sig selv, desværre. Men vi fik lavet den her fine en her i går. Eller i min tidligere film. Den her lille fine en her. Sådan der. Og så løfter man bare lige den op. Sådan der. Og så kan man, hvis man har lyst, kliste den her fast på. For eksempel her eller her. Eller hvor man nu er, man vil have den. Men det vil jeg ikke, fordi jeg vil gerne have, at man skal kunne tage den ud. Så jeg putter lige den her klips på igen. Og lad os så se her. Vi snakker om, at vi skulle lave den her booklet. Jeg fik også lige lavet lidt her i går. Og lidt på den her side her. Eller sidste af filmet. Den her lille booklet skal vi have lavet i dag. Og til den, der tænker jeg, vi skal have fundet et eller andet, der passer til. Og jeg må være ærlig og sige, at det har jeg simpelthen ikke fundet. Men jeg tænkte, vi skulle måske gå i gang med den her. Det er en blog, jeg har fået i min kalendergave. Og den lille engel der, hun ville jo være rigtig fin, eller måske den der, til vores lille booklet. Lad os kigge på det. Jeg kan ikke huske, om hvor tykt papiret det var. Ah, okay, det er meget tyndt. Rigtig tyndt. Nå, men lad os lige finde... lad os se, hvor mange sider er der af den. Okay, der er to. Godt, vi tager den ene her. Så kan vi jo altid bruge den indeni, måske jo, ikke? Fjerner lige den her. Men så har vi så noget andet, noget, der er lidt sjovt. Det er bare det her. Hvis jeg skal få mine ting ind her, uden at forvælge det hele. Uit. Jeg har også nogle poser her, som jeg har købt over i Rema, tror jeg det var. Eller også har jeg fået dem her. Ej, nu er jeg lidt i tvivl, om jeg har fået dem, eller om jeg har købt dem her. Det kan jeg ikke huske. Nå, pyt, vi åbner. Men undskyld, hvis det er, at jeg har fået dem af en af jer, så må I gerne lige skrive det, at det er jer, I har fået posen af. Jeg tænkte, det kunne vi jo også bruge her, ikke? Smider lige den der pose væk her. Sådan en her. Og der var to slags. Så her. Den kunne vi jo godt bruge her. Måske den her. Som et booklet. Det kan vi godt. Vi skal bare lige ind og have fat på vores falserben her engang. Jeg lægger lige det her væk her. Sætter mig lige min sværte ned her. Og gør den klar. Og så skal vi lige have løftet den her og puttet det her ind under. Sådan der. Og så fjerner vi lige det her. Så mit falserben ligger herovre. Lad os lige se, om vi kan lave et eller andet sjovt med det her. Det blev skævt. Sådan der. Ellers må vi have fat på noget karton, hvis det er, det går helt galt, det her. Nu er det her jo ikke en tutorial. Det her, det er en scrap med mig. Men så har jeg lidt sådan lommeagtigt her og her. Det er det, der kan godt være den her. Så hvis vi... skal vi lige passe på, fordi der er lim her. Hvis vi limeren sætter den op her, så har vi en, faktisk en lomme der. Vil du være, så propper jeg lige noget på her. Vi klipper den ned her. Eller ind her. Og igen, jeg er ikke god til at klippe lige. Det var så her. Så gør vi sådan her.
Okay, det var så ikke helt nede til. Men det kan vi selvfølgelig gøre. Sådan, så den ikke limer på papiret, men limer på den her i stedet for. Og så har vi sådan en ekstra lille domme her, måske. Jeg klipper lige den her. Jeg skal lige se, om I kan se med her. Det kan I ikke. Jeg skal have den lidt højere op. Okay, vi tager den her. Så tager jeg lige den store slags her i stedet for. Jeg lægger lige der ud til. Så er det slet ikke til at få ind under her. Vi skal have en slags. Sådan. Så har vi lige sådan en lille dut, vi senere kan bruge. Måske også her i den her. Så piller vi lige klistret af her. Hvis vi kan. Det kunne vi godt. Og det gør jeg også her. Sådan der. Skal vi så vende den modsatte vej? Nej. Vi tager den ind her. Den kommer til at lægge lige med den her kant her. Sådan der. Yes. Sådan der. Ja, det var nok. Godt. Fint, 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 fint. Super fint. Væk med det der. Jeps. Og så tænker jeg måske, at vi skal have et eller andet inden i. Så lad os lige se her. Hvad har vi, hvad har vi, hvad har vi? Så har vi tilbage fra Louise, så jeg ved jeg ikke, men vi kan tage. Der er jo også noget noder på den der. Jeg har lige sådan noget nodehaløj her. Den kan vi jo godt lige klistre ind her, jo. Sådan der. Og så gør vi lige sådan her. Sådan der. Jeg skal nok lige have en lille tand mere af her. Sådan der. Det var bedre. Og det ser vildt godt ud, det her sammen her. Lovet være du, Jesu Krist, ren og skær, glædelig og stolt lyksalig. Jeg ved ikke, hvor god den der lim er, som jeg har stående herover. Men lad os da lige prøve at se, om den er god nok, når nu er det sådan noget her. Vi prøver lige. Og nu fik jeg heller ikke sværtet det. Det kan vi gøre bagefter. Sådan der. Så tager vi lige vores falterben her. Se, så skulle man måske have proppet en magnet ind her og herinde i os, så vi kan lukke den sådan her. Jeg limer altså lige den her fast. Fordi jeg tror, jeg bruger den som en anden slags lomme her, i stedet for. Nu skal vi se. Hov, nej, jeg skulle ikke lime den først endnu, hvis jeg skulle have en magnet i, jo. Piger. Du bliver aldrig klog. Jeg henter lige en magnet. Au, hvor pokker. Jeg vil lige se. Jeg har også nogle magneter, jeg havde købt hos Hintes Hobbyverden. Lad os lige se, om de fungerer hertil. Hvis nu er, vi propper den ene på her. Vi lægger lige den her ind her. Bare her. Det fungerer fint, det der. Super. Ej, hvor godt.
skal vi lige have den så langt ud som overhovedet muligt herud. Der er der også sådan et klister på. Når det er, jeg prøver at sætte det på noget andet, det kan jeg ikke få af. F.eks. imellem to kartoner, så synes jeg ikke rigtigt, det er gad. Men her synes jeg, det virkede fint. Så sætter vi den der. Og så putter vi lige ikke den her på, men en anden slags lim her. Jeg tror lige, vi bruger den her Fabri-Tac. Ja, se her. En ny en. Den allersidste er slagsen, og så tør jeg ikke købe mere. Jo, jeg tør godt, men jeg synes ikke lige, der er penge til det. De er dyre. Så hvis der er nogen, der kan få dem hjem billigt, så sig lige til. Så vil jeg meget gerne købe nogle igennem jer. Sådan der. Så skal vi lige passe på, fordi det der lim der, det kan godt tvære lidt ud, kan I se. Jeg vil hellere have det på min bunkole, end jeg vil have det på min finger. Pas på, at det ikke limer fast herinde i os. Det er bare ikke til at få i fingrene, altså. Eller noget af det andet, for den sags skyld. Og hvor kører nu af den anden magnet? Nå ja, den lader jeg ind i. Hold kæft, mand. Så den skal være der. Så cirka helt herinde. Men den her igen her. Jeg ved ikke hvorfor, at I ikke rigtig kan se helt dernede. Jeg ved ikke, om det hjælper. Nej, det hjælper ikke. Det er godt nok dumme at få af de der klister du der. Sådan der. Så lægger vi den lige der. Så vi siger cirka her skal vi have den ind. Hvis vi nu sætter en finger ind her med klistret på her. Jeg tror det passer meget godt der. Det kan man ikke, Pia. Okay, vi lægger den stille og roligt ind. Jeg tror, jeg tager min pincet i stedet for. Det er måske lidt smartere. I stedet for mine fede fingre her. Cirka her omkring. Cirka der, tror jeg, det var. Jeg prøver. Det var det ikke. Det var ikke nok. Jeg tænkte nok. Det måske. Nej, det var for langt. Det er sgu ikke nemt, det her. Og lidt op måske. Sådan der måske. Den vidste slet ikke. Nu gider den ikke. Nu gider den. Det er bare ikke hver gang den gider. Det var da mærkeligt. Jeg skal lige have den lidt længere ned, tror jeg. Det er godt, det er sådan noget glat noget, så man bare lige kan rykke på det. Og ellers må jeg sætte en blyantstreg. Det var bedre. Sådan der. Ej, hvor godt. Ja, det kæmper jeg så også lige med i 10 minutter. Skål i kaffe. Skulle ikke lige prøve at se, om jeg kunne prøve at rette den skærm her. Jeg ved ikke lige helt, hvorfor I ikke kan se helt dernede. Måske ikke der. Hjælp det lidt.
Bare I ikke kan se min vom, så er jeg ligeglad. Det ser meget rigtigt ud nu. Godt slås i. Kan lige passe på dit væske? Ja, sådan der. Og så skal vi have den lomme, der sidder der. Så jeg tænker, at vi klipper den op her. Eller tager lige en kniv. Og lige kan gøre det. Lad mig lige se, jeg har den her. Det er min Martha Stewart kniv. Jeg skal snart have en ny på, kan jeg se. Og så skal jeg bare lige ned stille og roligt. Nej, det var ikke så godt. Sådan der. Kan vi have skåret den her også herover. Sådan der, Lucy. Bare lige fjerne hendes øre fra, hvor min fod lige skulle være. Godt, fordi så kan man lige trække den her op. Og vi skal lige have gjort det også her. Herinde i bukningen. Nej, den burde man bare kunne tage op. Ah, lad mig se her. Så det er i den her bukning herinde måske, vi skal have fat. Vi prøver. Skal jeg bare lige passe på nallerne her. At jeg ikke lige pludselig får skåret mine fingre af eller noget. Åbenskæren, det gider vi ikke. Sådan der. Så kan vi åbne den op her. Og så sidder der sådan en dims der. Det er rigtig godt. Det er sådan lidt mere modtagelig her. Hvad nu hvis der vi så gør sådan her? Åh, det var også smart. Det var faktisk lidt smart. Så kan vi bare lige have lagt noget ind her. Det vil sige, at vi skal også have klippet. Hvad gør vi her? Hvad gør vi her? Vi limer den. Og så putter vi et eller andet ind her. Og det må jo ikke være noget, der er for tykt. Så jeg tænkte, jeg måske lige havde stadig lidt for Louise Heinzels af. Det havde jeg ikke måske. Nej. Der er ikke flere papir for Louise Heinzel. Nå. Så må vi låne. Så låner vi her. Vi havde jo den her, som vi har lavet lidt forkert. For noget tid siden. Nej, den tager vi ikke. Det var for langt. Vi tager de der nodehæfter der igen. Sådan der. Skal vi se. Måske skal det lægge den her vej her i stedet for. Hvor langt hen vi skal have den lige til at gå hen over her, så vi ser ned her. Det var ikke meget lige, vil jeg sige. Vi fjerner lige det der Jesus Krist. Og som I måske ved, så er jeg ikke kristen. Men jeg tror, der er et eller andet mere mellem himmel og jord. Selvfølgelig gør det, ja. Og mere vil jeg ikke snakke om det. Alle har ret til at have sin religion. Hvad enten man er kristen, muslim, whatsoever. Det er op til vedkommende selv, hvad de vil være. Det er ikke noget, jeg skal punke nogen med overhovedet.
Og det vil jeg heller ikke have skilt ud for, hvad jeg gør. Sådan der. Jeg tror lige, vi skal have et eller andet til lige at stabilisere det derinde. Hvad har vi, kan lægge ind her? Vi har... Jeg skal se her, jeg har en kuvert her. Den var ikke lang nok. Og hvad har vi så herovre? Ved du hvad, vi havde lige noget karton lige før. Og så her. Det er sommer her igen. Jeg tænker, hvis vi limer den her på først. Det skal nok være en, der måske er lidt bredere. Har vi sådan en? Måske den her. Den var lidt bredere. Det var godt. Super. Fordi så limer vi lige dem her på her. Og den der på herinde. Og der, ikke? Så det første vi gør... Ej, prøv at se mit bord allerede. Ej. Nå, det første vi gør, det er, at vi limer lige herinde. Og lige her, hvor den lukker ned. Sådan der heroppe. Og så her. Undskyld, hvis jeg kommer ud fra skærmen. Det er ikke med vilje i hvert fald. Og lige her. Lad os prøve at falde spil med det her. Sådan der. Super. Det samme gør vi så også lige herovre på den her side her. Eller skulle vi have det som en lomme her måske? Så det er bare her, vi limer. Så har vi en lomme der. Det kunne være lidt sjovt måske. Det gør vi. Så skal vi bare lige have gjort den her lidt pænere, den her kant her. Så vi tager den lille saks her. Og så klipper vi lige her. Så vi lige får den der grimme kant af her. Det gør noget, den ser lidt rustik ud-agtigt i det. Sådan der. Det er lidt sundt med den der kant der. Det er der ikke nok at være. Sådan er det. Ja, vi skal også lige hurtigt... Hvad er det kanterne her? Jeg ved ikke, om man... Åh, der var stadig lidt tilbage her. Sådan der. Så kunne vi lige have sværtet her. Hvor har jeg nu gjort den der dut der, man skulle sværte med? Og den står ovenpå. Hold kæft, mand. Det er det med øjnene, ikke? Hold nu kæft. Undskyld, jeg pænder mig. Ja. Lige op, jeg synes, jeg kun jeg når lige at få lavet en side, så er tiden næsten udløbet. Altså... Vi skulle helst gerne lige få noget lidt mere her, synes jeg. Den der skulle vi jo ikke bruge lige nu, jo. Den her jo. Pia. Jeg skal lige have rykket alle tingene her. Der er lige lidt for mange ting her. Det var den her, vi lige skulle have klippet til, og så skulle vi lige have sværtet den. Vi fjerner lige den her. Sådan der. Lægger vi den bare herinde i midten her. Lukker sammen her. Trykker ned.
Og så tager vi saksen. Put! Sådan der. Vi sætter det på plads. Og så tror jeg lige, at jeg tager den her. Det var herovre til. Der. Nej, vi tager det i stedet. Den her. Og lige klipper den ud nogenlunde i midten. Bare sådan på et bund. Den bliver hele vejen ned. Det gør ikke noget. Ej, min næse den tilstopper igen. Jeg putter lige dutten på den her. Lige før jeg bruger mere tid på at flytte ting, end jeg gør på at lave noget. Nå. Vi tager lige den anden vej, i stedet for jeg var lidt pænere. Jeg kan ikke lide, når det er, man kan se de der skærekanter der. Når det er, man skærer på maskinen, så kommer der sådan en kant på modsatte side. Og det synes jeg er lidt øv, at det sker hver eneste gang. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg måske trykker for hårdt, eller hvad jeg gør. Sådan er det jo. Nå, så skal vi lige have set her. Jeg skal have falset den her. Fordi vi skal have den liggende her. Så hvor skal vi false? Vi skal lige have blyanten her. Løfter vi den bare lige op her. Vi skal have falset her, tror jeg. Der. Der. Passer det ikke meget godt? Der. Det tror jeg. Lad os lige prøve. Vi tager lige min store Martha Stewart. Halløj her. Her. Og så tager vi lige et falserben her. Og en trigger også et herinde, ikke? Nej, det ved jeg ikke, hvor jeg er. Vi tager der. Og så kører vi lige ned. Sådan der. Så fjerner vi den her igen. Sådan der. Nu skal den jo gerne kunne bukkes her, jo. Sådan. Og vi spærter også lige her. Sådan der. Yes. Lad os så se her. Så hvis vi starter med at lime den lille side på her først. Jeg skal tage den store side først på. Nej, her. Fordi så kan vi selv måle, hvor vi skal have den. Se der. Ej, hvor er det godt. Og se, så kunne vi også have en ekstra lille lomme her måske. Ja. Eller måske vi kan putte en vi putter lige en eyelet i. Oh. Den har jeg jo. Lad os lige se. Skal vi putte en eyelet i, eller skal vi ikke? Oh, det har vi ikke gjort der, så det gider vi heller ikke her. Nu skal vi ikke lave den for meget udvidet jo. Men den her op, den er jo også bare til inspiration. Jo. Det er bare sådan en idébog, jeg har jo. Jeg har puttet den her ind i, ikke? Nå, jeg starter med at lime den lille på her først. Og så kan jeg altså tage en beslutning om, hvad jeg så vil. Vi gør lige sådan her. Bare lige for at lige fjerne den helt hvide kant der, ikke? Den gider vi ikke have. Sådan der. Vi limer. Måske ville dobbeltklippende tape være en god idé at bruge her. Sammen med bogbinderlim. Det giver lige lidt mere stabilitet, eller hvad det hedder, lidt mere styrke. Lad os se, vi skal have den helt op til her. Den kunne åbne den her.
Yes. Jeg kan have den ud til kanten her. Hvordan ser det ud her? Det ser meget fornuftigt ud. Godt. Så skal jeg lige have den lille saks her, for ellers har vi svært ved at åbne den her. Så jeg gør det, at jeg laver et lille hak ned her. Og et lille hak ned her. Fordi så kan vi bedre åbne her. Og så laver vi lige den her skrå. Her kan vi noget andet. Her. Den der. Og det samme også herovre i den her side. Det er den her fra på lomme her. Sådan der. Jeg synes rigtig, det der lim, det fungerer her. Så må jeg have fat på mit det andet lim der. Det ved jeg i hvert fald, det virker. Så hvis vi så lige laver lim her. Her. Og her. Så har vi en ekstra lomme der. Nej, det gider vi ikke. Ikke flere lommer. Vi limer her. Dejligt, ja. Så har vi den her. Og vi udgiver den myggebuk. Og vi skulle have klippet lidt af den her, selvfølgelig. Det gider vi ikke. Vi gør sådan her. Eller sådan her. Vi gør sådan. Sådan gør vi det. Ja, ja. Og så har vi også lige en lomme ind her. Så jeg tænker, vi også måske lige skulle lave sådan et lille hul her. Så man kan få nallerne derind. Så vi kan få det nogenlunde lige henover her med den anden her. Jeg tror, det passer meget godt der. Vi skal have så skal vi også lige have noget spærre det her ind. Så vil bare lige den her, jeg er lige glad. Noget skal vi have. Det bliver bare skisme godt, det her. Den er jeg spændt på at se, om andre også laver. Fordi den er der fed, det her. Skal vi se her. Skal vi næsten have den her her på. Tag lige her. Så tager vi lige her.
derpå. Der kommer ikke rigtig noget ud mere. Jeg ved, om den er ved at være helt tom. Nej, der kommer masser nu. Jeg skulle bare trykke. Men det går nok hårdt, jeg skal trykke. Jeg skal have tårt med kaffe her. Sådan der. Og så kunne vi få den her på her. Jeg vil bare ikke have den så lige her. Det passer meget godt her. Jeg kan bare lige have lidt af det her væk. Måske. Det gør vi. Jeg sværter her. Der. Hvad havde vi så gjort? Så vi lavede nogle lommer. Det har vi så her. Så skal vi så have et tag ind. Og det havde vi her. Vi har et juletag her. Så vi kan få det ind i her. Det kunne vi godt. Skulle vi lige prøve at proppe lidt blonde på, måske? Det er aldrig helt dårligt, vil jeg sige, at putte blonde på. Hov. Det var ikke den, der vi plejede at have på. Lad os lige se, om jeg kan finde den oppe i kurven. Det kan jeg ikke. Nå. Hov, vil det hele ned her? Nu kan jeg ikke se, hvad det sker. Åh, hvor det kører godt her. Sådan der. Og den der skal også lige væk. Sådan. Nå, vi tager den her så i stedet for. Den minder faktisk også lidt om den der. Ja, lad os se. Vi gør sådan her. Så jeg tænker måske, vi skal have den udenpå her. Sådan der. Vi klipper lige af. Vi laver en til. Om til den anden side. Og klipper af. Sådan der. Hoser. Kommer mine fingre? Jeg hedder de der... Sådan noget silkeagtigt noget, jeg har. Og det er, det travler. Og det travler rigtig, rigtig meget. Men det er bare ikke til at få af igen. Nå, jeg bruger altså de hårdmidler her. Vi lukker den lige sammen her. Så vi se, hvor bred den er. Den er ikke så bred. Så vi laver bare lige en enkelt streg ned her.
der så ret og røg på den her? Det er der da. Ja, den er flad på den ene side, og det er den ikke på den anden. Så der. Putter vi det på her. Måske helst ikke trække i det. Det er lidt grimt. Sådan der. Vent lige om at gøre det samme her. Hvis jeg ikke trykker ned på den, så er der en der. Det kom der godt nok lidt meget der på. Så vi lige kan få den bukket her. Yes, vi fik den ret ud. Super. Super duper. Hold op, det bliver noget af en bog her, vi får lavet her. Sådan der. Det kommer til at tage al tiden. Men det gør ikke noget. Det er lige for, at det er en lille journal i sig selv, faktisk. Så det er lige for stor at putte i. Det bliver sgu alt for stor. I må det bare typisk mig sådan noget. Og se her. Og ved I hvad? Så snyder vi. Så prøver vi den her. Altså. Jeg har ikke nogen skæremaskine herovre. Har jeg det? Jo, jeg har. Ja. Jeg gør den lige færdig. Fordi så kan vi ikke bare kalde den for en ekstra. Jeg skal bare lige se, om det er lige. Det var det her, ikke helt kan jeg se. Hov. Der er vi den der bagefter. Nå, der blev ikke noget på plads. Ærgerligt. Vi tager lige den der booklet, som vi så fint kalder den her. Den laver jeg færdig. Og så kalder vi den et eller andet. Sjovt, tror jeg. Det er bare så typisk mig, sådan noget der. Åh, ja. Nå, vi skal lige have lavet hul i... Så har vi bare en ekstra... Det er som et trøstepræmie, kan vi så sige, det er. Kanter af her, selvom det ligner ligesom, at den er sværtet. Det er den ikke på min side af. Det er Louise selv, der har sværtet den. Og det her, det er på noget kaffepapir, jeg har lavet på et tidspunkt. Og jeg bare har dryppet det med en pensel. Jeg skal se, hvordan det kom til at se ud. Det blev da okay, så gør det. Så putter vi ham her i haven. Sådan der. Der. Så kan jeg lige lægge og kigge ud. Jeg tror også lige, vi tager ham over på den anden side her. Der skal han jo så bare hele vejen ind her. Der. Og vi kan putte lidt andet sjov ind i her.
Ligesom der er to lommer her, som jeg lavede på den anden også. Sådan der. Og vi kan putte sådan en her ind i. Det var måske bedre her. Kom her, små venner. Ups. Det ville faktisk være rigtig, rigtig godt, det her. Den ind i her. Det kan jeg måske ikke gøre, jo. Jeg kan det. Kom så, lille ven. Det med sig. Putter den heller ikke ind i samme side her. Sådan der. Præcis, så gør man lige sådan her. Så ligner lige for, at det har med, blevet medtaget der. Det vil den så ikke. Skal vi have den om på den anden side? Det var det irriterende. Nå, så er det ikke nok at være. Så vil den måske godt lukke nu. Så vil den godt lukke. Sådan der, så putter vi der bare sådan en derover i den anden side. En lille julemand. Der går 47 minutter. Hold fast, det gik stærkt de 47 minutter der. Nå, men jeg har da den der klar til, når det er, vi skal lave den der. Jeg havde klar til at bare... For pokker da. Pia. Nå. Så bliver vi så nødt til at have den i den forreste. Fordi vi har limet den bagerste. Sådan der. Jeg vil bare hen over den anden hånd her. Så det bedre kan få den ind. Ikke så langt der. Der. Sådan. Yes. Se så her. Halløj. Og vent lige et øjeblik. Vi har det hele her. Super. Så kan vi have sådan en lille tag her. Santa Claus. Det passer jo meget godt. Han er jo også det her i jo. Det er bare sådan der, ja. Måske godt være, at man skulle have haft en magnet der. Men pyt med det. Det har vi ikke. Kan vi lige have noget hul her? Sådan der. Og lige på den anden side. Det er også på noget kaffepapir, jeg har lavet her. Coffee stained. Eller coffee stained. Eller hvordan man siger det. Så der kan man lige putte den på her. Do it! Så sidder den fast der. Og det sidder fast der. Skal vi putte noget her på, måske? Vi har jo de her sjove nogen. It's most wonderful time of the year. Det kan vi lige sætte der. Det er alt det, vi kan. Så, det er også lidt sjovt. Louise Heisel, hun sidder selv og kigger med. Og hun er jo fra Østrig. Så hun snakker jo tysk og forstår overhovedet ikke dansk. Men alligevel skriver hun tak for dansk undervisning. Det synes jeg altså er lidt sjovt.
Men super fedt alligevel. Sådan der. Så skal vi næsten have noget bag i. Se, jeg har købt det her silkehalløj der. Jeg ved ikke lige nøjagtigt, hvad selve navnet hedder på det. Det kan jeg ikke huske. Men jeg har lige købt det, og jeg har lige fået det hjem. Så jeg er da lidt spændt på at skal bruge det her. Sådan der. Hvor var den henne? Der. Det er den der, jeg havde fat i der. Godt. Vi hænger lige den der på plads. Bøjt. Så klipper vi bare lige noget af den af. Lad os se her. De går nok meget hvide, så jeg prøver lige at se, om jeg kan farve det på den her måde her. Det burde jeg godt kunne. Se, det kan jeg godt. Ta-ta-ta! Se, om man bare lige kunne sætte noget ud i den ene side her. Det kan vi godt. Så vi gør det, vi tager noget lim her. Og så tror jeg bare, jeg kalder det for... en ekstra booklet. Og så kan vi kalde det for en skrystepræmie. Så har vi den her, og så kan vi lige nulle den her der. Så vi kan få det lidt fra hinanden her. Kan vi måske ikke. Nej. Nå. Vi nuller. Det kan jeg heller ikke. Måske med røde fingre. Det hjælper lidt. Sådan der. Og så kan vi lige have det, jeg fik af Helle forleden i sidste uge. Den var da lidt fed, den her. Skal vi se her. Vi skal godt lige klippe den over her. Jeg ved, om det er noget, som Helle selv har lavet. Helle, det må du lige svare på. Har du selv lavet de her papirer her? Super fede. Jeg kan faktisk ikke huske, om det var i en indpakning, eller hvad det var. Sådan der. Super flot. Så putter vi lige på herpå. Og du har snart gået en time, og jeg er ikke færdig med den. Vi må skynde os. Skynde os. Her på. Det ser sjovt ud, det her papir her. Jeg tror faktisk godt, jeg selv kan lave med noget af det der. I ved, når det er, man bestiller nogle varer, og varerne kommer hjem i en kasse, så er der altid sådan noget brunt noget nede i. Det er det i hvert fald fra Hentis hobbyverden. Og det ligner det her faktisk. Så jeg tænker, hvis man krøller det, og så maler det ovenpå, så tænker jeg, så kan det måske godt lade sig gøre.
her. Så holder vi lige ned i 2 minutter. Nej, ikke 2 minutter, men et par sekunder nu. God kaffe. Sådan der. Ja. Og så kommer vi ind her, så er han der. Og så tænker jeg måske, at vi kan... Nej, det bliver for stort. Det er for stort. Lad os lige se, om vi ikke har noget mere fra Louise. Det har vi her. Vi har sådan en sød lille lomme. En ekstra lille lomme. Det kunne man jo godt sætte her. Og så proppe en lille tag i. De små tag der. Lalalala. Der. Nummer 13. Ja, og så er det fredag den 13. i år. I december. Den synes jeg er lidt sjov. Mange frygter virkelig det der, den 13. Jeg skal fortælle en hemmelighed. Den 13. er min yndlingsdag. Ikke lige nøjagtigt 13. december, men bare den 13. Og 13 i det hele taget, det er mit yndlingstal. Ej, min næste er godt nok blevet tilstoppet lige pludselig. Jeg har ikke tid til at lægge syg nu. Jeg har så mange ting, jeg skal have noget af nu. Det lyder som om, at jeg er ved at dø. Tag jeg altså ikke. Jeg er ikke ved at dø, skal jeg altså lige sige. Kan I sætte den her? Sådan der. Yes. Og så spørger vi lige denne her. Ej, hvor bliver det godt. Jeg gider ikke at lave hul i den her, så vi gør lige den her. Putter lidt ekstra sværte på. Sådan der. Jeg tror, det er fordi, man sidder med åben mund og polyper her, at så næsen, den så stopper til. Har I det også sådan, når der er, I glemmer at trække vejret igennem næsen? Jeg kan lukke noget vejret. Sådan der, var ind med dig. Sådan der. Så skal vi have et eller andet sjovt hernede. Silent Night. Ja, den var faktisk meget god lige der. Den her, nej, der var... Så lige var vi også lige den på. Sådan der. Ja. Ja. Og vi skal næsten også lige have et eller andet her på, synes jeg. Kan vi se, hvad har vi? Vi har sådan en lille en her. Winter is here. Det er den nemlig. Hov. Nu glemmer jeg svært. Det er troligt sådan, som jeg glemmer hele tiden. Og så tror jeg, fordi at, vi ikke er nået halvvejs endnu, så bliver jeg nødt til lige at printe et sæt mere ud med Louise Heinzels papir. Fordi ellers kommer jeg til at gå lidt væk fra hendes projekt, og det vil være smadret ærgerligt. Eftersom at det er hende, jeg præsenterer her. Det vil være super, super sødt for hende, hvorfor jeg blander for meget ind i. Selvfølgelig skal man da have lov til at bruge nogle andre ting. Det er jo mit eget, det her jo. Og jeg printer det også selv ud på min egen papir. Så ja. Det var simpelthen bare for at løfte hende. Altså, der er ikke et øje, der er tørt.
så er der gået 1 time. Sådan der, så fik vi lavet den her ekstra lille booklet. Jeg tror lige, at jeg tager den her. Sådan der. Super fint. Super fint. Jamen, det var så det. Så må I have en rigtig dejlig dag, og vi ses derude på alle sider. Og I må passe godt på jer selv, for der er ikke andre, der gør det. Så vi ses.